velkommen. Hej, og velkommen til episode, jeg glemmer det altid, 3 eller 4 af Black Ops 2. Og i dag har vi David med. Sig hej. Hej. Og vi hej og velkommen til den her episode. Episode 11. Den gang. What the fuck? Jeg optager altså også. Okay. Nå, okay. Jeg har bare done set game, tror jeg. Ja. Har jeg acceptet. Har du set? Så. Så, der. Nu burde det. Sådan der. Sådan der. Skal vi spille combat training? Kan vi godt. Okay. Er det random? Okay. Please random. Go random. Go random. As they fucking you. What? Hørte du ham eller hende sidst huser? Den der. Kæft, hun lød. Han eller hun lød kikset. Ja, de lød kikset, ikke? Au. Det var meget kikset, altså. Og jeg tager normaler. Defend the objective. Så er vi i gang. Defend A. Defend B. Jeg defender B. Fire, we gotta go. Så. Der er ikke nogen der. Den var ligesom læst, ikke? Den var læst, ikke? Den var læst, ikke? Nej, det var den. Charges set. Det er min. Sorry. Ja, det er din skyld. Altid din skyld. Alt sammen min skyld. Alt sammen. Altid er din skyld. Ja, altid. Altid. Der kommer bare ikke nogen over til B. Og det hus. Jeg er lige så et ked for vores hold. Det er nikker derovre. Hvad tror du? Det pis. Baby girl. Nu er 3. Sniper's clear. Jeg mangler kun én. En. Og så. Hey, Eller et liv. what's your name? Hey, my name's Jeff. He's gone. Hvad for noget? Nå, han er Jeff. My name's Jeff. Hey. Hey, baby girl. What's your name? Hey, my name's Jeff. Hvad har du fået det fra? V9. Nå. Patrol. I'm on the tour. Jeg får kartfækket. Get up. Fuck. Han bare en noob. Shot out. Fuck. Care package. Alex van An. Nå, det er dig. Du carry det her team for vildt. Os to, we carry this team. We carry this team. Right? RCXD ready for deployment. Hostile orbital VSAT online. Nej, så er det sådan en lille nøjere ting. Vi skal skynde os over Diffuse B. Hurtigt. Over Diffuse B. Ej, så hører jeg. Hostile Hvad er det nu? UAV above. Hvad? Jeg vil lige forstyrret lidt. Det er nok også godt sende besked til mig. Ja, det er det. Jeg er lige ude for Alright, final you kill. lost that round, but it's not over. Det vil jeg også. Get ready for the next one. Det er mig, der får det der kill. Ej, det var ham, jeg dræbte. Er det dig, der var der? Nej, det var ikke mig. Target down. Halftime. Okay. Demolition. Så er det bare, nu skal vi bare vinde de to runder. Neutralize the Ja, nu skal jeg begge objective. to. Jeg går efter B igen.
Du går bare ikke for mig. Han skriver ring til mig. KK. Throw in front! Sekunder. Du kan adde ham. Ja, har jeg ham. Hostile counter UAV above. Radar is down. Sådan der. Done! Så har vi taget den. Vi har allerede taget den. Hostile K9 Hi. unit spotted. Vi har taget den. Nice. Wow. Wow. Okay. Wow, det er altså et spil. Jeg følger en bot. Det er den B. Det fandt B, det fandt. Nej, vi skal ikke finde. What the fuck. Ja, du skal tage af. De andre skal tage af. Vi er står 2 her. Okay, andre. Okay. Suck it, Men jeg har ikke bump. Jo, jeg har bumpen. Jeg har Vi bump. har taget den. Der. God damn! De der hunde der er der. Hvorfor har han et lille lå? Hvorfor har han et lille lå? Care package Done, on done, standby. done. Og sentry. Sentry gun ready for deployment. Jeg har bumpen. Stealth chopper awaiting orders. Sådan der. Den var både. Ej, nu er det ikke så dejligt for dem. Jeg er stadig chopper. Friendly care package inbound. Skal vi have den? Wee. Okay. Plant the bomb. Bomb For online. fuck's sake. Og kan vi over? Bump. Counter can plant. UAV awaiting orders. Jeg kan ikke plant. What? Friendly Jamen, den er counter plantet. UAV inbound. Wow, det er næsten blevet blendet. What the fuck? Der er Havde jeg- 34 sekunder tilbage. I stedet kom der passer på den. Det er sådan en ret god ting. Charges diffused. Ej, fedt da! Hvad er det der? Hostile counter UAV. Hvor er de over? Radar is Jamen, der er en, der down. står i vejen. Så er det så fedt. Nice. Han prøver at skyde vores kart. Nej. Nu tager vi den. Det er vores. Ej, jeg fik en, men så døde jeg også. Er du med chatten, Oscar? Hæft, du er heldig det der. Mig? Nej. Hvor er han irriterende? Han står bare der. Hvem gør det? Nå, Derp. der er en, der er... Døbagnet. 23-1 score. What? Det kan man godt få. Hostile UAV above. Det er svært at få. Det er ikke specielt svært. Ej! Det mener ikke det der. Vi vinder. Vi skal vinde den her runde her. Det er altså din skyld. Det er din skyld. Er det? Hostile orbital VSAT online. Så skal du også skille på mig. Move it! Kan jeg fandme godt forstå. Boom! Så tager vi den her. Skynd dig blind. Shot out. Jeg tager lige dem her. Du er heldig det der. Nej, der er kun én tilbage nu. Godt, den tager I. Så skal I bare tage den. Yes! Har I taget den? Det var mig, der dræbte den næsten med alle sammen. Nej, jeg tror faktisk, at den var plantet. Hostile AGR inbound. Nu er den plantet. Godt. Reload. Yes. Det er ikke helt dømt. Der er 32 sekunder. 31 sekunder. 31 sekunder. Nej. Godt. Flyt dig. Ej, han har gjort mig stok. Nej! Hvor er det løgn? Kom nu, charm. Vi har stadig nogle folk endnu. 15 sekunder. Hvis der er 5 sekunder tilbage, kan vi stikke noget at tage den. Bomb offline. Nej! Det er andres skyld. Hvad er det, Throw in der front. dårligt? Move it! Nej, hvad er det, du sat dernede? Contact. De har en eller anden ting. De har sådan en robotting, der kører rundt dernede. Har de? Ja. Jeg ved bare, hvad jeg skulle have sat. Ja, jeg har stadig min sensorgun. Ha! Skynd dig at sætte den dernede. Ja, det vil jeg selvfølgelig også gøre. Jeg skal nok dække dig. Der. Hostile UAV above. Ja, han er død.
Ham der, han er også død nu. Der er ikke flere, der ikke. Jo, der er en til, der er en til. Jeg har dræbt ham. Skynd dig selv. Jamen, jeg har sat det gik i stykker. Eller Throw a vel. grenade! Get Jeg up! var sgu den der maskine, jo. Okay, der er ikke så lang tid tilbage. Tag it away. Fuck, den sniper. On your feet! Nej, Be advised. Hostile hunter-killer drone jeg inbound. har tabt den. Ja, vi har tabt. We are Talk fuck. about Just what's expired. Fuck. We are fuck, and we don't give a fuck. Jeg har lyst til sådan noget dumt. Vi kan ikke gøre det nu. Nej, vi kan ikke nå det. Ah! Kan du nå at capture den på 11 sekunder? Throwing frag! Sagtens. Så. Hostile AVR Tre. inbound. Jeg går bare efter final kill, så ja, det blev mig, der var final kill. Tak. Ja, han var der ikke. Jeg kunne ikke se ham. Jeg kiggede endda efter ham. Han skulle igennem muren. Sådan får det. That one hurt Level our 3. reputation. Så er det for den gang, YouTube. Vi ses i næste episode. Så vi Glem ikke at smide et like, abonnere for mere, kommenter alt det vi i kommentaren. Ja, gør Og I, det. og I må have det som en sud af helvedes til. Hej.